Hej og velkommen til en kort gennemgang af, hvordan man kan give en sprogmodel adgang til alt data fra Danmarks Statistik, sådan så man kan stille spørgsmål, og så vil spørgsmålene blive besvaret med dataanalyser, og der vil blive lavet dashboards, som bruger data fra Danmarks Statistik. Så du basalt set får adgang til din egen personlige rigsstatistiker, kan man kalde det. Jeg vil starte med kort at introducere baggrunden, så vil jeg vise, hvordan man sætter det op, og så give en kort demo. Så baggrunden er lidt det her med, at der ligger super meget god data inde på Danmarks Statistik. De har de her forskellige tabeller, og der er noget emnehierarki, man kan prøve at navigere i, og så kan man prøve at søge, hvis man vil have noget med kriminalitet eller et eller andet, så kan man prøve at finde frem til det. For at kunne lave en god analyse, skal du typisk finde den rigtige tabel. Nogle gange skal du samle flere forskellige tabeller, og så skal du lave noget dataanalyse, noget aggregering, forskellige ting, for at komme frem til det rigtige resultat. Så hvad nu, hvis man gav en sprogmodel adgang til detaljeret viden og dokumentation omkring, hvad der er af tabeller, dumpede alt data, du kan hente fra API'et, ned i en database, sådan så sprogmodellen selv kan finde de rigtige tabeller, selv finde ud af, hvilke tabeller, der skal sammenkobles, og så kan den lave forskellige SQL queries, så den finder data for dig. Sådan så, at du skal egentlig bare kunne stille spørgsmål og have en samtale, og skal den nok ordne alt det tekniske. Så det er basalt set det her er. Og der kan blive tilføjet meget andet data, men jeg har bare startet med Danmarks Statistik, fordi det er ret tilgængeligt og egentlig også ret nyttigt. Okay. Lige kort baggrund for, hvorfor setup'et er, som det er. Lad os sige, at du har det her. Naturligt sted at starte, det er, at du laver sådan et eller chat interface, man er vant til at se, og så kan man stille spørgsmål, og så vil der komme en analyse og en graf. Yada. Når man så har lavet det, så tænker man, okay, måske det kunne være smart, hvis man kunne lave en form for standard dashboard, hvor at man så kunne stille spørgsmål, så vil der komme nogle grafer her, og dashboardet kunne opdatere. Når man så har lavet det, så tænker man, hvorfor gør vi det ikke bare sådan, så at man stiller spørgsmål, og så bliver dashboardet genereret on the fly. Det er det, der er her. Og så bliver det genereret via kode på en måde, sådan så at dashboardet fungerer som dokumentation. Så hvis du har lavet nogle analyser, så vil de blive sammenfattet i dashboard med kommentarer, og det vil sprogmodellen altid kunne gå ind og se, og så vil den kunne tage udgangspunkt i de analyser fremadrettet. Så den kan se, okay, du går i den type tabeller, du synes, den her måde at beskue emnet er en god måde at gøre det på, og så kan den bygge videre på det. Det var det, Wow.dk plejede at være. Det var den første iteration, som Jan prøvede, og som jeg nu har slettet. Fordi den næste version er så at sige, okay, hvorfor lave et helt app setup og alt muligt? Hvorfor ikke bare gå ind og bruge nogle af de værktøjer, der nu er blevet gjort tilgængelige, og som er open source, sådan så at folk kan arbejde lokalt, man kan inkludere sit eget data, man kan lave sine egne noter, og så kan man supplere med data fra Danmarks Statistik og lave de her analyser, men du er selv i kontrol. Så det er det setup, der er nu. Så det man gør, som det er lige nu, det er, at man downloader Codex fra OpenAI, eller open source. Alternativt, hvis man foretrækker Anthropic, så kan man downloade Claude Code og bruge det. Og når du så har downloadet det, så kommer man i gang med at lave setup'et. Så jeg har, det her ligger der en Mac Mini, jeg er connected til. Så har vi Codex, og første gang I åbner det, vi skulle logge ind, husk at bruge jeres den ChatGPT subscription, eller e-mail, jeg har en ChatGPT subscription på, så den bliver tilknyttet hertil. I vil skulle have en ChatGPT subscription for at kunne bruge det, men så bruger jeg bare fra den. Okay, så det Codex er sådan, som ChatGPT kommer til at se ud om et halvt år. Så det man gør nu i ChatGPT, det er, at man stiller et spørgsmål, og så får man et svar. Den naturlige udvikling derfra, det er, at man giver en opgave, og så bliver opgaven undersøgt, og så kommer der et resultat tilbage. Så basalt set tager man ChatGPT, giver adgang til at kunne bruge computeren og skrive kode, og så itererer den derudad. Og det er også sådan
stille og roligt, der hvor OpenAI lægger deres efforts, og alle lægger deres efforts, det er i det her. Det er den vej, det går. Okay, så lad os sige, du har sat åbnet Codex her. Og det du gerne vil gøre, det er, at jeg har udstillet, eller et plugin, der siger, okay, for at lave dataanalyse, så er der ligesom et godt setup her. Plus du kan connecte til en database, der giver dig adgang til Danmarks Statistiks data, og lidt, hvad kan man sige, hjælpefunktioner, der kan hjælpe dig med at lave bedre analyser. Så der er ligesom et standard setup for at komme i gang. Det er gjort som et plugin, så man går ind i plugins, så går man herover, så siger man add more, og går man over i mailen, så tager man det her link, sådan der, så tilføjer man det, add marketplace, så vil der tilføjet her. Jeg har tilføjet det her før, så nogle gange, hvis der er plus, skal man lige trykke på plusset og trykke på plusset. Eventuelt kan man gå ind under manage, og så kan man tjekke, om de her er sat til Wow plugins, Wow deres ting. Nå. Så kan man sige, okay, jeg vil gerne have en folder, jeg kan lave noget analysearbejde i, så jeg laver en ny folder, test 2. Og det er egentlig bare, at Codex skal have en mappe, den kan arbejde i, for ligesom at kunne rename, for at kunne skrive filer og så videre. Typisk er der diverse sikkerhedsmæssige ting, der gør, at Codex ikke kan bevæge sig uden for mappen. Hvis man har meget følsom data, man ikke på nogen måde vil have, Codex skal kunne få adgang til, så gå ind, hvis du har en MacBook eller Windows, opret en ekstra bruger, sørg for at brugeren ikke har administratorrettigheder, og så installer Codex der, og så vil der være en clean separation, kan man sige, mellem din normale computer og din AI-computer. Jeg har ret meget følsom data på min computer, og jeg giver bare Codex. Jeg kører den bare på min normale bruger. Jeg synes generelt, det fungerer rigtig godt, og de der sandbox guarantees, det fungerer. Men hvis man vil være på en helt sikker side, så kan man gøre det. Nu er brændt en folder, og hvis man er i tvivl om, hvad man gør, spørg ChatGPT. Test 2 her, så lad os åbne den i Codex, File, Open Folder, Test 2, Open. Så har vi Wow. Så det kan være, en ting man skal gøre, det er, at man skal lige lave connected til DST-databasen, jeg har udstillet, og så skal man adde sådan et authentication token. Så lad mig starte med at sige opret connection for Wow DST ved hjælp af det er de her to plugins. Authentication token er der. Sådan der. Yes. Og som udgangspunkt, så hvis ikke man paster token ind, så burde den spørge om det her. Det burde køre rimelig smooth. Det skal siges, at jeg har testet på Mac og Linux computer. Så på Windows burde det også virke. Og der kan det godt være, at pluginet ikke autoinstallerer, så man skal lige selv installere nogle ting. Men som udgangspunkt burde det virke af sig selv nu her. Og det kan også være, at man skal installere Python. For Mac burde det gerne ske automatisk, og ellers så skal man lige bede om det. Hvis ikke man har Python, og den spørger hen til det, så skriv installer Python med hjælp af instruktioner i install.md i her. Skriv det her. Burde virke af sig selv.
Men det er nye værktøjer, og det er målrettet folk, der er vant til at udvikle. Så der kan være noget. Hvis I har nogen som helst problemer, skriv på Discord, skriv en e-mail, og så får vi det fikset med det samme. Så nu har den sat det op. Det er sat sådan så, at forbindelsen til databasen, den bliver lavet for en folder, sådan så hvis du opretter en ny folder, og du vil connecte til en anden database, du selv har, så kan du gøre det. Nu i den her, så vil det her plugin automatisk, når jeg til 2-folderen, connected til Danmarks Statistik. Og så typisk så vil du have sådan noget her med, at der er netværksbegrænsninger, fordi den skal lave kald ud på internettet, men det er rigtig fint. Hvis du har sat approve for me, så vil den typisk bare approve dig ud af. Men det ser ud til, at det hele virker. Yes, så nu er det ligesom sat op og lige connected til den her database. Så det der lidt sker bagom linjen, det er, at jeg har skrevet nogle instruktioner til Codex for, hvordan man laver setupet, og så laver den ligesom for dig-agtigt. Yes. Så nu kan vi stille spørgsmål til Danmarks Statistik, eller vi kan besvare dem der på Danmarks Statistik. Det skal nævnes, hvis I er fuldstændig ligeglade med Danmarks Statistik, kan lave fuldstændig samme analyser ved bare at bruge plugin og så sige, tag min Excel-fil, hvad ved jeg-agtigt, og så kører der ud af. Og hvis I gerne vil bruge data fra Danmarks Statistik, så skal I også lave den her, tilføje det her. Alright. Så jeg kunne stille noget kedeligt standardspørgsmål, såsom, hvordan har befolkningsudviklingen været for København de sidste 10 år? Som udgangspunkt, så er det næsten altid hurtigere at tale. Men fordi jeg her sidder på en ekstern server, min Mac Mini, så virker det ikke. Men ellers bare klik den her, og så tal. Det er hurtigere. Bum. Jeg har lige sat den til, den kører speed fast. Okay, godt. Og så kørte det ud af. Så det Varo i bund og grund det er, at det er 2 små tools, der gør, at den kan lave SQL queries, og den kan skrive noget Python-kode for at lave nogle analyser. Og så har det her Varo DST udstillet noget dokumentation omkring de forskellige tabeller, som den kan navigere for at finde frem til de rigtige, og den skal sammenkobles. Så nu læser den for eksempel dimensionstabellen NUTS for at finde ud af, hvad ligesom er de rent interessante dimensioner, hvilken kode har København, etc. Og den gør det til at lave et indledende analyse, og så er det et lille setup for, okay, hvordan kan man nemt lave nogle dashboards og vise dem, hvor at i stedet for at man skriver utrolig meget kode, så har man sådan en simpel markdown-syntaks, som sprogmodellen kan ændre i. Og så kører det ligesom derudad her. Det vigtige er nok også at vende sig til, at det typisk vil være en arbejdsform eller asynkron, så man stiller spørgsmål, så arbejder modellen i 3-4 minutter, og så vil der komme en indledende analyse. Og så kan man ligesom iterere på det. Og du kan stille ret komplekse spørgsmål. Jeg mener også, at jeg har inkluderet kortfunktionalitet, så man kan bede om det også. Så her er data. Okay, folk i dag er brugt. Ja, okay. Så nu er den bare hentet data. Men så jeg vil egentlig gerne stille det op med en figur, så lav simpelt dashboard, der giver overblik.
skulle den gerne gå ind og gøre det. Og det glemte jeg lige, og så typisk så kan man sige, vis dashboardet i browser. Så vil det vise den færdig. Man kan også trykke steer, og så gør den ligesom, så bliver det inkluderet i det samme med det samme. Det, der er meget rart med det her, det er, at Codex vil så kunne vise det i basalt sin browser, inde i appen her, og så vil man have et setup. Så lige om lidt, hvor vi kører den her, og så kan du sidde og skrive, og så har du dit dashboard herude, så det er browseren. Og den kan selv navigere, se hvordan dashboardet ser ud, tage snapshot i forskellige figurer. Så nu har du ligesom din RIS-statistiker, du snakker med, og som løbende laver en analyse for dig, der viser dig dashboard, dens noter, etc. Og det kan du så udvikle over tid. Og nu kører der ud af her. Grundlæggende kan man sige, at det her workflow, tror jeg, er den rigtige måde at tænke på. Man har et centralt sted, hvor man samler data på en god måde, der gør det nemt for sprogmodeller at bruge, og så kan folk arbejde med det lokalt. Og nu er det så lige Danmarks Statistik-data, men man kan adde alt muligt data, det er egentlig det håbet er. Så det kunne være alt muligt kortdata, alt lidt basalt kortdata også, det kunne være dansk lovgivning, det kunne være, hvad ved jeg, Panama Papers var jo det helt store, det var der en softwarevirksomhed, der fik et stort gennembrud på, Neo4j, fordi man ligesom gjorde det tilgængeligt i en grafdatabase. Og nu skulle den gerne være ved at starte op. Ja, vi siger, kan du ikke vise det? Den siger, den kører det derudad. Plejer at åbne det for mig, men også nogle gange skal man lige klikke på linket. Jeg vil lige se, om det gør det af sig selv. Gør den af sig selv? Yes. Så her har vi dashboard, befolkning først, årlig tilvækst, samlet vækstside. Så der er et enkelt overblik over befolkningsudviklingen i Københavns Kommune. Det er jo meget hurtigt og simpelt, ikke? Jeg har så tilføjet det, at man så kan tilføje forskellige sider af, og så kan du lave lige så mange dashboards. Det er nu som lavet et dashboard, så kan du bede den om at lave et helt nyt dashboard i en ny tråd. Men jeg kunne også sige det, se om det her det kan virke. Kan du lave et Danmarks kort over kommunerne, og du farvelægger efter befolkningstilvækst de sidste 10 år. Læg ind som ny side. Så det er en side overview, så kan lægge ekstra sider ind. Hvis I tvivler funktionalitet, kan I altid bare spørge, så kan Codex selv gå ind og læse dokumentationen og se, hvad pluginet ligesom kan. Det her er sådan, så hvis vi ændrer i det her, kan I også selv gå ind og ændre i det. Jeg vil mene, at Codex gør det muligt. Jeg har normalt sådan en app, jeg sidder og ændrer tingene i. Skal vi se her. Jeg kan faktisk bare sige open in, så kan I åbne det i jeres eget. Men jeg kan også næste åbne. Ja, så her er der dashboardet. Og så kører vi Jupyter. Det ser rigtigt ud. Det er lidt ærgerligt, at den ikke viser figurer inline. Det kan den egentlig godt, men det gør hverken Codex eller Claude Code så meget, men jeg vil tro, det kommer. Og det bliver mere end opvaret ved, at man bare kan bruge sin normale subscription, og at man så faktisk får et rigtig godt setup for æret. Så det jeg vil anbefale jer, det er, hvis man har en artikel, man har forskellige ting, man undersøger,
sige, du ved, pege den hen på profilen, læs den her, og så filstien, lave analyse af Danmarks Statistik, hvad for imod, have en samtale. Så lad os se, har den lagt kommunekort rigtigt ind? Gerne. Og så den åbner for mig. Så det er faktisk meget fedt her. Den ser, at der er sket en fejl, når den har lavet kommunekortet. Og det må man sige, der er. Det kan godt være, at de skal have fikset det. Og så altid bare sige, at kommunekortet ser ud til, eller skal jeg måske bare lige... Man skal aldrig lave demoer af for meget. Så det er den eneste graf, der kunne fejle, det er det der kommunekort. Og så se, den går ind, den kigger på dashboardet, og så kan den ligesom iterere derfra. Jeg ved, om jeg har lavet en fejl, jeg har ikke fået gjort det ordentligt. Så har vi den. Så er vi i Danmark. Jeg kan godt printe pænere, det der, synes jeg egentlig. Så vil der være små ting, og det må jeg meget gerne bemærke. Kort skal være pænere. Jeg vil tro, hvis vi åbner det her i normal browser, vil det render pænere. Gør det? Foldning. Det burde nok også have farvet efter det her, det synes jeg egentlig. Det burde den godt kunne have gjort bedre. Men anyways, I kan køre derud af. Der vil helt klart være nogle kosmetiske ting, der lige skal fikses her og der. Det jeg har lagt fokus på, det er at få lavet et simpelt setup, hvor man ligesom bruger eksisterende infrastruktur, og man kan køre det selv, og I kan gøre det her på jeres eget data. Det kan blive meget, meget, meget bedre, men det er ligesom en rejse ind i, hvilken vej det går, hvor du stille og roligt begynder at bruge de her sprogmodeller eller AI-assistenter som en medarbejder, der kan lave analyser for dig, der kan finde rigtige data frem, og som kan være super brugbar på den måde. Ja, meget gerne sende mail, sende spørgsmål, der gør man, som kan få gjort det super brugbart.